Okay, jeg kan godt slå dig ihjel med den her. Okay. Synes jeg er meget sjov. Det er en flashback rotary grenade launcher. Jeg kan slå dig ihjel med den. Screen just goes to black. That's talk to entry team. Det her er næsten eksplosiv. Prøv at kigge. Jeg skyder på den der derovre, den store blok, der står i midten. Prøv at kigge. Shit! Man skal kigge på dem, før det virker. Virkelig? Ja, man skal kigge direkte i ansigtet på dig. Pss. Hvis jeg bare står med hovedet ind mod væggen, så tror jeg ikke, jeg reagerer på det. Kig på mig lige ned. Jeg kan se dig. Kom her. Beep. Suspects are highly volatile. Highly volatile. Yeah, highly violent. Police, hands where hands I can up. See them. Okay. Drop your knees. They were going on Molotov. Yep. Get up, stand, dumb slay. You have the right to remain. Dumb slay. Anything you will say can be used against you in a court of law. Talk to Element. Copy entry team. Notifying trailers. Det kan være der en bombe her så. No. Police! Don't make me shoot you! Got your back, sir. That hurt a little bit, though. That was at me, buddy. We've got a dead suspect here. Yeah. Hands up! Yeah. Hands up! This is the... Put your hands in the air! Oh, so I all fanged. Contact down! Talk reporting! Know. Fordi jeg får en besked, der siger bring order to chaos, og når chaos ikke er her, så betyder det, at de fleste nok eller ikke. Okay. Mand heroppe, og han gider ikke overgive sig. Skal jeg skyde ham? Police, hands up! Do what you want, I suppose. Okay, bye. I'm sorry. Got them all cuffed and secure. Vil det sidde, politi? Ja. Yeah. Må jeg hælde din næse med den her? What just happened? Hvad er det her? Hvad kan jeg gøre med ham? I'm calling it in. I'm calling it in. Jeg er peberspray guy. Det er der battery wham guy. Det er non-lethal shot guy. Og det er Scott guy. Scott. Superhelte navne. Kasper Pellenæs guy. Vi er non-lethal team. Vi er non-lethal team, dreng. Vores mål er, ingen døde. Jeg dræber den, som dræber en. Er I forstået? Okay. Jeg forstod. Tak, at se det. Jeg har min pistol med. Nej, jeg går front. Derovre. Hvor? Kan vi gennem her, så? Derovre. Hej. Hej. Okay, okay. Whoa, this man's got some moves. God damn. He's got the party juice. The party juice. Det prøver vi at flække af. Jeg svinger til højre, du svinger til venstre. Er klar? Okay, det er også sådan. Skal vi tage den her dør her? Ja, lad os kigge her, lad os kigge her. Pika. Vi slår... Er der mørkt derinde? Der er så night vision på her. Der er en derinde, der er en derinde. Ja, okay. Jeg åbner døren roligt, Magnus. Er det ikke helt? Eller jo, helt. Vi holder bare her, Kasper. Ja. Han går bare iskort og hen ved os. Flashbang. Flashbang. Hands up. Bump your hands. Police. Drop it. Don't make me shoot. Hands up. Flashbang nu. Vi kan godt blive blinde af den nu. Police, hands where I can see them! Police, put your hands up!
Der er mange herinde. Der er fire herinde, guys. Vi rykker ind. Vi rykker ind. Vi kommer ind. Har du bare ved med at gå hen mod os? Ja, yeah. Hold øje med dem, hold øje med dem. Ja, altså han har lige vidt på. Vi har øje. Hov. Bare Han trak en kniv. Ja, jeg holder øje med de to her. Fordi, hvis vi har fjernet minen, så kan vi vel bare ballere den ind. Ja, bare, ja. Notify the hero. Did you hear something? Drop the gun. Now, police, hands in the air. Nice stuff. Jeg slår ham bare til sidst. Ja. Han trak våbnet frem igen. You have the right to remain silent. Talk to element. Jeg har en dør her også. Jeg holder øje med nogle våben her, som man kan tage. Nogle gange så despawner de. Oh no. Han ligger alle sammen. Han løb lige ud og dræbte to af jer. Officer is down. Police, hands in the air. Hands where I... Døren fra samme side, hvor... at... håndtaget er. Okay, der er en eller anden, en visse punkt derovre. En, der tjekker højre. 3, 2, 1, nu! Jeg kan ikke se nogen. Jeg holder lidt længere ind. Det ser ud som om, døren er... fuldstændig stoppet her nu. Der er ingen dør her. Vindu. Okay. Moving in. Jeg tror, ja, der er ikke noget her. Det er bare nede af. Ja. Skal vi tage første eller øverste test ja, først? Ja, vi kan... Jeg ved ikke, om der er noget, den jeg har noget. Nej, det har ikke noget. Jeg er om på den anden side. Jeg kan lige se til jer. Prøv lige at gå tilbage. Hallo! Hej! Prøv lige at kigge over til mig, Magnus. Peekaboo! Okay. Peekaboo! Hallo! Jeg kan tage ramme en af jer, men jeg er nødt til at flygte lige. Jeg har fået ham. Det er kebabmanden. Everything's gonna be okay now. Okay. You're in safe hands. Vi svinger højre. Trappen er klippet. Okay. Mig og Mads tager venstre, dig og Magnus tager højre. Okay. Get ready. Der er en. Police, hands up now! Police, hands up! Er der en, der kan åbne døren? Jeg kan ikke gøre noget. Hands where I can see them! Okay, jeg svinger bare den trappen. Put your hands in the air! Han er på højre side. Han er måtte gå ind gennem den dør her. Og jeg har... Hold dig ind lige der foran. Jeg har din venstre gang, jeg har din venstre gang, Christian. Kan du lukke døren her ved mig? Så er der nogen, der lige skal sikre os. Okay, badeværelse her, jeg er på vej ind der. Lå på altanen, det er 0 tan. Og den... Det er måske en altanen bedre. Jeg ved sikkert, hvad der er. Make me shoot you! Okay, du er derude. Der er to der. Ja. Okay, jeg kommer til. Jeg har brugt den til venstre. Okay, der er et soveværelse eller et musikrum. Og jeg tager musikrummet. Kan du det ind? Okay. Jeg laver en lille escape, så jeg går lidt fremad her. Okay, hvis du anholder dem her, Mads. Hands where I can see them! Okay, jeg anholder dem. Top name. Secured and ready for traitors. Rykker jeg mig bagved dig. Der er en, der skal kunne pikke døren og tjekke for mig. Okay, der er en wire på døren. Okay, ryk ud, Kasper. Ryk ud. Du... Vi åbner døren til flashbang. Nej. Ikke åbne døren. Fald tilbage. Jeg er ikke sikker på min ammunition lige nu, skal jeg sige. Jeg redder ham der civilen. Ja, okay.
score. Get your ass back here, boy. Yay! Okay. Han er nede, ham med våben derinde, tror jeg. Men jeg kan ikke komme igennem døren. Først skal vi gennem for tidligt. Okay. Er du klar? Så vi, der er en på venstre. Get down and show me your hands! Get down and put your hands up to the air! Hands up now! Kan du komme til at lukke døren? Arms outstretched! Åh, oh, okay, der er en med et våben derinde. Der går en med våben over i den store rum her midt. Han gik også til venstre. Han er ikke nede. Han er ikke. Skal jeg gasse ham? Jeg gasser ham, jeg gasser ham. Der kommer en venstre. Oh, nice, han surrender. Ja, han holder med det samme. Nice. Get your hands off me. Ja. Nej, det er det rum, vi lige har låst fra. Okay. Er du klar? Det er ikke der traps. Må jeg lige komme om på den anden side? Jeg kan ikke lige være herovre. Jeg kan ikke komme nogen steder. Åbn døren helt, så skyder jeg gas ind. Jeg kan godt bruge gas her, ja. Der er en der. Han er hænderne op. Over han. Han trækker våben. Nej, ja, jeg ved ikke, om han er døde. Nå, vi er klar alle. Højre clear. Talk to entry team. Affirmative entry team. Det var den sidste bad guy. Ja, skal vi bare have fundet alle... Vi skal have fundet det der riffen der. Har du ikke fundet den? Kom ind. Arms outstretched! Det er nogle riffen der. Der er kun civile tilbage nu, så... Put your hands up! Ja, han holder ikke. Jeg så dig i spejlet om bagved, det var mega cool. Så jeg spejlet, og så sådan, okay, det er en friendly.